Jeg har nu fornøjelsen af at udbyde Vildrup Vej nummer 5. En helt fantastisk landejendom, som er totalt moderniseret. Der er næsten 1 hektar jord til, så der er god mulighed for heste, får, geder, høns, hvad man ellers skulle tænke sig. Men prøv at komme med rundt og se, udsigten er helt enestående. På den store træterrasse, hvor solen kan nydes det meste af dagen. Udsigten er også her helt fantastisk. Så vi kommer til ejendoms rangeri. Fantastisk bygning, hvor jeg kan se udsigten er enestående. Det er rigtig dejligt at sidde herinde, selvom det er en kold forårsdag. Vi glæder os til at vise jer udsbygningen også. Der er et stort værksted, et stort rum, som man gør klar, som man kan lave aktivitetsrum, gildesal, og der er egentlig også god plads til begge biler. Ja, vi glæder os til at vise ejendommen.